Jeg synes, der skal være meget mere kreativitet i timerne. Jeg synes, der skal være plads til alle i den danske folkeskole. Der skal være meget mere fremmedsprog. Jeg synes, der skal være flere korte dage. Der skal være mere bevægelse for eleverne, de lærer mere med bevægelse. Jeg synes, der skal være mere kreativt. Jeg synes, vi skal have en lidt kortere skoledag. Jeg synes, at alle skal have det godt i skolen, og der skal være et godt fællesskab. Jeg synes, det skal være sjovt, mens man lærer. Jeg synes, der skal være et IT-fag. Jeg synes, der skal være mere idræt. Jeg synes, der skal være mere bevægelse. Jeg synes, der skulle være et IT-fag. Jeg synes, vi skal have karakterer helt ned ved de små klasser. Jeg synes, der skal være mere musik. Jeg synes, skolen skal være mere børnevenlig. Jeg synes, der skal være større udearealer. Jeg synes, vi skal have en kantine. Jeg synes, vi skal have en idrætsfagdag. Jeg synes, vi skal have mere spændende væg. Jeg synes, vi skal have mere hjemkundskab. Jeg synes, vi skal have en time, der handler om design. Der er ikke en, der skal betyde mere end de andre fra klassen. Jeg synes, der skal være swimmingpool. Jeg synes, vi skal have flere emneuger. Jeg synes, vi skal have længere frikvarter. Jeg synes, vi skal have svømning. Sjovere lektiecafé-timer. Jeg synes, der skal være 3 pauser i stedet for 2. Jeg synes, der skal være plads til alle, selvom folk er forskellige.